Den didaktiske generator. Den didaktiske generator er til dig, der er lærer. Den booster forberedelsen af din undervisning, så du i løbet af få minutter har idéer og rammer til undervisningsforløb. Og den giver dig sikkerhed for, at dit forløb er i overensstemmelse med reglerne for uddannelsen. Nu vil jeg vise dig, hvordan det fungerer. Skriv først en kort sætning om, hvad I skal lave. Og start så den didaktiske generator. Få sekunder senere har du rammen til et undervisningsforløb. Herefter kan du på samme måde få hjælp til at lave en læringsaktivitet i klassen eller til at lave tekster og opgaver til eleverne. Det er lige så let som at google. Men resultatet er meget mere præcist. Det er et forløb tilpasset dit fag, niveau og emne. Generatoren finder selv de relevante faglige mål. Den giver forslag til læringsmål, evaluering, faglige ord i fokus og meget mere. Du kan selv se det ved at oprette adgang lige nu og prøve det helt gratis.